Det vi gør, det er, at vi starter med at høste. Så lige om lidt, når vi er færdige her i fællessamlingen, så går vi alle sammen ud og høster. Haver til Mavers koncept handler om at komme ud i naturen. Tidligere har vi måske kun læst, men nu sammen med besøget i Haver til Maver, får vi også den helt konkrete forløb ind i kroppen. Børnene sidder på huk og har hænderne nede i jorden. Vi vidste ikke, at vi kunne spise brændenælder og mælkebøtter og løgkarse. Ja, og så var det der hvide bændelsnede, det vidste jeg heller ikke, man kunne spise. Nej. Nu giver det jo lige pludselig mening, både for den voksne, men også for eleverne, med det, vi lærer og læser om på skolen. Spørgsmål 2. Tegn bønneplantens 6 dele. Det er CO2, karbondioxid, lys, CO2 og vand. Det skal planten bruge. Hvad kan den så til gengæld lave? Den kan lave sukker. Den kan lave sukker. Til alle 8 besøg er der jo noget forberedende arbejde. Der kan være en opgave, vi skal have forberedt, inden vi kommer op i skolehaven. Det er jo også vigtigt, at vi kan kombinere den mere teoretiske klasseundervisning med, hvad der rent faktisk skal ske op i haven af praktiske ting. Skal vandes i dag. Kartoflerne skal hyppes. Og så skal I rydde alle redskaberne op efter. Kartoflerne, de må ikke få lys, fordi så bliver de sådan grønne, og så kan man få ondt i maven, så de er sådan lidt giftige. Find det afsnit, der hedder lav en frøbombe. Hvis det er meget små frø, så put 3-4. Det var også det, vi lærte af Rikke deroppe i skolehaverne. Jo mindre frøene, jo større sandsynligt er, at de går til, så derfor så putter vi 3-4, hvis det er meget små frø. Der er nogle stokrosefrø fra haven. I prøver at forme dem. Det går ikke særlig godt. Skal det bare lige være en snor her foran? Hvad er trådens vigtigste funktion i vores lille forsøg? Det skal forestille at være dens rodnet, så den kan suge noget af det vand op i bomben, således at frøet kan spire og måske blive til en ny plante. Lidt sjovt forsøg. Hehehehe